hun har været her. Ja. Hej. Åh nej, ikke en creeper igen. Jeg hader de creeper. Skal du egentlig gå ud og hjælpe med dit hus? Jeg tror, at han har fået noget efter sig. Er det snart ved at blive dag igen? Hvad laver du dog dernede? Kan du så komme op igen? Au. Hallo Jasper, skal jeg vise dig noget sjovt? Hallo, prøv lige at se Paul. Paul, prøv lige at kigge på mig. Men må jeg så ikke hoppe ned ad trappen? Au! Man må så ikke hoppe ned ad trappen. Man kan slå sig, hvis man hopper ned ad trapper. Hallo, ved I godt, jeg har optaget måske snart et halvt minut? Ja. Fedt nok. Nå, kom, vi skal ud på eventyr. Jeg gider ikke at vente på det skide lort. Au! Fik en pil i hovedet. Lad os vente på det lort. Jeg tror, jeg lige har slået den til. Fancy. Off. Server. Power server. Så. Woo! Grønne hakker i ansigtet. Hey Jasper, du skulle bare have set et billede, jeg så tidligere i dag. Hold kæft, det var sjovt. Det var sådan en nøgen pige, hvor hun havde Pinocchio bagved, så sagde hun bare: åh, Pinocchio, fortæl en lille løgn. Jeg falder. Er det ikke snart ved at blive... Hallo, er det ikke snart ved at blive dag? Jeg kan ikke se en skid. Kan I ikke lige fortælle mig, om det snart er ved at blive dag? Fordi jeg skal nemlig optage. Det er derfor, jeg har slået tog til. Ja, lige nu laver vi Let's Play. Indre, lad være med at kigge dem i øjnene, så kan de ikke gøre dig noget. De teleporterer aldrig, hvis du lader være med at kigge dem i øjnene. Slå dem i fødderne, så sker der ikke noget. Jeg ser på en zombie lige nu. Det er en zombie julemand. Hvad? Det er sgu da sjovere med PvP i stedet for. Ja, der er ikke så langt til det. Tak. Så lad os gå. Helst en. Hvilken lille ø? Hvilken lille ø? Gå væk med dig. Jeg tror, jeg byder dig på en kop kaffe. Hey, jeg er kommet ned uden at køre. Jasper, jeg hoppede ned uden der skete med noget. Jeg har også fundet en zombie, som er meget sur på jer. Er det her ikke Clay?
Nå, men hvad sagde jeg noget om en lille ø? Nej. Sådan. Jeg skal hvor jeg gerne vil være. Og mig på hjem. Indtil videre er mig og Paul lige hernede. Og det er mig. Hvorfor kommer I ikke herned? Paul er det samme i år i to. Au. Mig, kom, vi skal herned. Kom, mig. Jeg kan ikke se en skid. Lige nu prøver jeg bare at slippe væk fra det skide skelet. Lol. Hvorfor ser du til at ringe? Jeg har nok Hvad fanden er det her dog? Noget. Jamen altså, hvis det er dag nu, så kan vi nærmest lige så godt bare tage afsted. Nå Jasper, hvor er du henne? Jeg er på fag. Kom, lad os tage ud til den her lille ø her. Har du nogle saplings? Ja, saplings. Det er dem, der man planter for at få træ. Dem skal vi også have, hvis vi skal kunne lave noget skov. Ja, de kan vi ikke leve af. Nej. Jasper. Det er et stort hul, det der. Jeg kan komme derned, uden at der sker mig noget. Skrid med dig, Paul. Skrid, Paul. Se, nu er jeg nede, og der skete mig ikke noget som helst. Paul, nu er jeg nede, og der skete mig ikke noget. Ja, jeg fløj... Ja, nej. Jeg fløj ud, og så lå jeg fløj fra. Jeg fløj ikke, og nu kan det rigtig være. Jeg kan da også blive lige op igen. Det er også. Sådan. Ja, du bruger det der Minecraft, ikke også? Jo. Det gør jeg ikke. Jeg bruger det normale Minecraft. Jasper og Paul, hvor bliver I alle sammen af? Og hvad så med dig, Jasper? Nå, så kom ud på den der lille ø der. Paul, kan du ikke lige give mig alt træ? Kan du ikke lige give mig alt det træ, du har? Ja, fordi så skal jeg nok styre og bygge alt det der, okay? Jeg er i hvert fald ude på vores... Jeg er ude på vores lille ø. Jeg er ude på vores lille ø. Vent lige, jeg tror...